Ja, vi har fået gruppeopgave om arbejdsmarkedets og samfundsudvikling fra 1849. Og i 1849 der kom den første grundlov, og igennem 1800-tallet begyndte man at tænke mere liberalistisk. I 1864, under 1. verdenskrig, mistede Danmark en del til Tyskland. I 1871 kom den første kvindeorganisation. I 1873 kom der en lov om børnearbejde. Og i 1890'erne kom der en masse sociale love, blandt andet noget med at fattige, at man ikke kunne sælge og byde på dem på auktioner. Og i 1899 kom der nogle love for arbejdsgiverne og for arbejderne, som gav dem nogle rettigheder. Og at arbejderne blandt andet kunne indgå i fagforeninger. Yep. Og i 1901 der blev indført parlamentarisme. I 1915 der kom så en ny grundlov, som gjorde det muligt for kvinderne at stemme, plus at man satte en valgalder på. Fra 1924 til 1926 så kom de første socialdemokraterne ind i regeringen, og i 1930 til 32 der arbejdsløshedsloven blev indført. Den var mere end fordoblet. Og i 1932 så blev valutacentralen dannet. I 1956 så blev det indført, at der skulle være folkepension til alle. I 1960'erne der begyndte kvindernes arbejde, og det vil sige, at 10% af børn i alderen 0-6 år, de blev passet ude. I 1990'erne så steg børnefamiliernes samlede arbejdstid, det steg uden for hjemmet. Og i 2000 der blev det til, at serviceerhvervet var den sektor, som beskæftigede flest mulige mennesker. Og fra 2000 og frem til nu, jamen, så er der sket med noget globalt og EU-samarbejde, der er kommet mere fokus på politik og på ligestilling, og at det skal være fælles for alle. Vi er også blevet et mere arbejdsmarkedssamfund, det vil sige, at alle arbejder, og størstedelen af børn i dag bliver passet ude. Og det hele er blevet mere teknologisk. Teknologien kom godt med i 2000, slutningen af 90'erne, starten af 2000. Og fortsætter fremadrettet. Og bliver ved med at fortsætte, ja. Og flere, altså det blev mere og mere, der kom mere lov på uddannelse, også med at folk skal i uddannelse, det blev valgt, at man skal gå i skole og sådan noget. Og hvis man skal tænke på, hvad det har betydet, den udvikling, der har været til det, vi er nu, det har jo betydet, at vi har kunne... Altså, der har været noget undertrykkelse i starten af det hele med kvinder. At der var meget lokalsamfund i de forrige århundreder, hvor det er blevet mere globalt, og at vi er alle sammen på en eller anden måde et samfund og arbejder sammen. Og vi skal helst indgå med andre lande også, altså EU-lande og sådan noget. Vi skal vi skal gøre os synlige i udlandet også. Vi skal være en del af det, og det skal være godt at komme til Danmark. Det skal godt at, flere fabrikker rundt omkring. Man skal gerne kunne indgå i det hele. Ja. Så det har haft en stor betydning på, hvor vi står i dag.